Med din nye Zoe kan du planlægge starttidspunktet for opladning af køretøjet fra EasyLink multimediesystemet. Det betyder, at du for eksempel kan planlægge opladning af køretøjet uden for spidsbelastningstiderne. På multimedieskærmen, når køretøjet holder stille, vælger indstillinger, køretøj, plan, opladning. Du kan vælge mellem tre forskellige opladningsplaner. Straks, udskudt eller planlagt. Hvis du vælger opladning straks, påbegyndes opladningen, så snart du slutter køretøjet til en strømkilde, med motoren slukket og parkeringsbremsen aktiveret. Ved udskudt opladning kan du påbegynde opladningen af køretøjet på et vilkårligt tidspunkt inden for de næste 24 timer. Tryk på Rediger for at vælge et tidspunkt. Vælg et starttidspunkt. Og tryk derefter på Luk for at gemme dit valg. Der vises en påmindelse om den planlagte opladningstid på multimedieskærmen. Hvis du ønsker at oplade dit køretøj på en eller flere af ugens dage, skal du vælge Planlagt. Tryk på Rediger. Og vælg derefter den opladningsplan, du ønsker at gemme. Indtast et starttidspunkt, et sluttidspunkt og den valgte dag. Og tryk derefter på Luk for at gemme dit valg. Du kan gemme op til 5 opladningsplaner. Der vises en påmindelse om dine opladningsplaner på din multimedieskærm. Tryk på Off for at deaktivere en eller flere af disse planer. Når en plan er blevet gemt, vises denne kontrollampe på instrumentpanelet. For at sikre, at opladningen påbegyndes på det planlagte tidspunkt, skal du sørge for, at køretøjet er sluttet til en strømkilde med parkeringsbremsen aktiveret og motoren slukket. Under fanen Kalender vises alle dine opladningsplaner og varigheden i blåt, mens alle tidspunkter for komfortplanerne vises i rødt.